Hvad så YouTube? Nu sidder jeg herinde på Pace Prison. Vi har også fået en, hvad nu det hedder, Kit PvP. Spiller jeg bare ikke på. Fordi lige nu så spiller jeg på min lillesøsters bruger. Fordi min anden bruger, der er jo selvfølgelig, hvad nu det hedder, der er jeg jo vagt på. Så det vil nok ikke være så sjovt at sidde og kigge på en, som der spiller inde på en server. Imens, ja, han er vagt. Det vil egentlig ikke være det mest spændende, synes jeg. Så jeg håber ikke. Det her det er også en video til grunden til at jeg laver den. Jeg vil egentlig bare løbe rundt og chille lidt, fordi jeg vil spørge jer, hvad jeg skulle lave til en 20 sub special. For det ved jeg egentlig ikke selv, hvad jeg skal. Og jeg finder på noget, hvis der ikke er nogen, som der, hvad nu det hedder, skriver. Så vil jeg så bare se om man, ja, så vil jeg så, så vil jeg finde på noget selv sammen med mine venner. Og så må vi måske lave noget sammen med Oliver Gaming og Benja Bandito. Han skal jo også prøve at gå ind og subscribe til Benja Bandito. Link i beskrivelsen, hvis jeg husker det. Det tror jeg ikke, jeg gør. Jo, det skal jeg nok. Jeg kan prøve. Så må I skælde mig alt derude i ved, hvis jeg ikke husker det. Må I smække mig lige i røven. Hvis I kunne. Men det kan I ikke. Nej, det er bare for sjovt. Det er faktisk ikke særlig sødt, det der. Prøv hvis der er nogen, der bliver ked af det. Det vil faktisk ikke være særlig godt. Det vil være noget møg. Så ja, det her var jeg bare chill lidt rundt. Sælge lidt stoffer. Bruge min kit. Gå rundt og flække nogle vagter, hvis jeg kan. Hvilket jeg nok ikke kan, men YOLO. Nej. Jo, YOLO. De kan ikke en skid. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, at jeg skal løbe rundt og flække en masse møgunger. Kan jeg mærke. Kylling! Juppie! Så. Easy. Så skal jeg hen og... Ja, hvad skal jeg egentlig? Det ved jeg ikke. Ej, hvor mange er der i vagt? Hvor mange er der i B? Hvor er han? Alle henne i B? Ikke? Hvor er de? Hvad vil du? Fis. Hvorfor virker den ikke? What? Den virker ikke? What the fuck? Den virkede ikke. Og nu ranker jeg mig altså ned til C. Det er for kedeligt det her. Rank down. Så. Easy. Så. Det er meget sjovere at være i C. Så. Hvor er alle henne? Det første jeg ved, det er nok at mine. Tror jeg. Nej, det er ikke sjovt. Nej. Det synes jeg ikke. Ej. Det mener du. Du kraftedeme ikke. Og det magter jeg slet ikke. Nu går jeg altså ind og spiller på min anden bruger. Det er meget sjovt at løbe rundt og flække. Ja, jeg bruger kun normale texture pack nu, fordi så håber jeg, at kvaliteten bliver bedre. Log nu ind. Play. Så. Easy.
Og hvis der er nogen, der ved, hvordan man ændrer navn, så må I egentlig gerne skrive det. Og det er pisseirriterende, det står der. Hvorfor kan den ikke connecte? Sådan der. Så ja, nu glemte jeg at tage tid på. Det var noget skrald. Men hvad fanden? Det er jo jul. Nej, det er det ikke, men okay. Lad os se, er det ikke sejt? Jeg har en gris. Nu tror jeg, der er rensning af. Er det det? Hvad fanden? Det var godt siddet det der. Skotstøj. Nej, hvad TV? Fransen. Så, hvad laver de? Renser de? Jeg vil være med. Ja. Easy. Easy weed. Easy. Easy peasy. Skrald. Der var vist meget. Jeg skal kraftedeme ikke bestemme, hvad jeg må. Jeg gør, hvad jeg vil. Og det kan jeg ikke gøre en skid ved. Så... ja, yeah. Kan lære det. En lille lortunge. Skal jeg ikke tro, han er noget. Easy. Easy, easy, easy. Så er det den første video, jeg lægger ud, hvor der bliver renset på videoen da. Og der var mange seeds. Det er money til mig. Så hvis I bare kunne lade mig, så ville det være dejligt. Men fred at være med det. Det er da fuldstændig ligegyldigt. Og jeg gider ikke. Hvad fanden laver du, mand? Skal du slå til mig? Dit hundehoved. Skal du ikke slå til mig, mand? Det gør ondt. Jeg ved godt, der er noget nedenunder. Selvfølgelig skal jeg nok smadre det, mand. Slap det her af. Easy. Så, næste celle. Nej, det synes jeg vist heller ikke lige. Kan jo. Nå, men I må gerne skrive ned i kommentarerne. Gå nu væk. Altså. I må gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I gerne vil se som en 20 sub special. Det må I meget gerne. Ej, der er noget weed. Fattig røv. If I got nothing to say, tell me else. Ej, jeg skal nok lade være med at synge. Jeg ved godt, det lyder helvede til. Jeg kan ikke lade være. Det er sådan nogle gode sange, der er. Altså. Så det er jo bare... Nå, der er eliteceller i fri. Er der overhovedet vipceller i A? Det ved jeg ikke, om det er. Wow, det er en kæmpe farm det her, mand. Wow. Wow. Kæmpe farm. Der var lige så vigtigt diamonds, det tager man også under rentagning. Og der var netherwart, så det vil noget. Man tjener også godt på netherwart heraf. Jeg kan stadig huske, da jeg ikke var vagt. Men nu bliver jeg nødt til at være vagt, fordi jeg er admin. Åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor. Men fred at være med det.
Og han er bare en enchanter, mand. Er den ulovlig? Jeg ved ikke engang, om jeg staver enchant rigtigt. Håber jeg. Okay, så skal jeg snuppe også den. Wow. Ej, hvorfor svarer de ikke? Det var ærgerligt. Øverst rod, nederst madfarm. Det er vist noget, han ikke kunne holde. Det der gunpowder må han ikke have fedt. Og glowstone. Hvordan har han fået fat i det? Der. Ja. Det. Eller ja. Nej. Nej. Hoho. Easy enchant. For satan, han har mange diamantblocks. Men han er ikke så færdig, som jeg troede, han var. Nej, det var ikke ham her, der var færdig. Fred at være med det. For satan, han har mange diamond blocks. Easy. Det her, det kommer til at give gode moneters. Det kan jeg mærke. Nej, det vidste jeg godt. Ja, der er instant wheat farm. Lige når man åbner. Ej, nu glemte jeg at sætte mig på, at vi ikke forstyrres på Skype. Hvis der er nogen, der ringer, så må jeg undskylde. Men når jeg er færdig med den her celle, så tror jeg egentlig, jeg vil afslutte episoden. Så skriv gerne i kommentarerne, hvad I vil have som en 20 sub special. Fordi vi er der jo snart. Så bare skriv. Så ses YouTube.